Det er børge. Det er børge, Jørgen. Velkommen til min updates video her på min kanal, hvor at jeg lige kan forklare jer sådan, hvad der sker, hvorfor jeg ikke lige lavet nogle videoer. Men der kommer også noget, som der hedder helt nye videoer, helt nye emner og en masse nye ting, jeg gerne vil vise jer. Så lad os komme i gang. Grunden til, at jeg ikke lige har lavet videoer på det seneste, er fordi, at jeg er i gang med en uddannelse til at blive assistenttræner. Og træner til hvad? Det er alt muligt jo. Men jeg prøver meget gerne prøve ind for fodbolden. Og ellers bare for små mennesker. Ja, små mennesker. Jeg er så sødt. Sketchvideoer, ligesom min gamle video, så er der fest. Ja, dem kommer der til at gå lidt tid af endnu, før jeg lige får lavet nogle flere af. Fordi at de skal planlægges. Og der skal fundet ud af, hvad der skal være, og jeg skal have fundet folk, der også gider være med til sådan nogle sketchvideoer osv. Og idéerne, de kommer sådan lidt langsomt hen ad vejen. Det er ikke lige det, I skal regne med, at der kommer flest ting af på min kanal. Så lad os bare hoppe videre til den næste! Hvad var det nu lige, det var? Pis, jeg troede, jeg ville huske det. Nå jo! Kortfilm er et nyt emne, som jeg gerne vil lave. Jeg ved ikke, hvad jeg skal helt kalde det officielt, kortfilm eller kortklip. Men i hvert fald, kort, det er sådan en slags Vine-video. Sådan en kort slags video på 6-10 sekunder, måske max 30 sekunder, som der bliver lagt ud. Som betyder, at I kan få nogle små gode videoer at kigge og hygge sig med. Og lidt af, hvad jeg lige ved i hvert fald. Som der gør, at jeg altid lige kan lægge nogle små bidder ud nogle gange, hvis jeg nu lige ikke lige får tid til at lave noget helt stort noget. Som sagt, jeg er på uddannelse. Et eksempel på en kort video, det er lidt ligesom som det her. Det er i hvert fald lige, hvad jeg er nået frem til. Jeg er ikke kommet længere. Hold op med at klage. Jeg begynder at lave nogle gameplay-videos. Jeg bruger noget tid nogle gange på at spille nogle spil. Og lave optagelser med dem osv. Og jeg synes, at det går meget godt. Så det er meget nogle sjove optagelser. Ren improvisation osv. Jeg har lyst til at i hvert fald lægge nogle ud. Nogle eksempler på, hvad for nogle slags videoer, jeg kommer til at lave. Det er, hvad for nogle spil i hvert fald, jeg spiller. Det er altså dem her. Ja, de kan jo godt nok lille mig. Okay, tilbagetrækning! Tilbagetrækning! Far! Jeg ved, hvor de kommer. Jeg venter på jer. Ah, for helvede. Jeg er klar på, hvor de kommer fra. Ja, hej! Jeg var ikke klar på, hvor de kom fra. Nå, det er jo trækter. Væk. Helt væk. Ja, jeg laver Diablo-finden. Jeg skal lige hilse at sige, at jeg spiller kun sådan nogle spil, som jeg er interesseret i. Sådan at jeg skal ikke til at sige, det nye Saints Row, det skal spilles, man. Det er nyt, det er fedt, alle vil se det. Ja, men det vil jeg ikke. Jeg vil gerne spille spil, som jeg synes er interesseret, som jeg er interesseret i. Og spil, jeg synes er sjove i hvert fald. Det er også sjovere at lave optagelser. Det er også sjovere at spille spil, hvis det er noget, som jeg føler mig interesseret i. Sådan. Så det er lidt af det. Men I må altid komme med forslag til, hvis jeg nu skulle spille et spil, så må I gerne skrive det ned i kommentarboksen lige her. Nede under billedet. Jeg skal også lige hilse at sige, at jeg har allerede lavet nogle slags gameplay videos. Hvis I skal have nogle idéer over, hvad det er for nogle slags videoer, hvordan det lige er og så videre, så har jeg en kanal sammen med mine fætter, hvor vi sidder kun og spiller spil. Den hedder NS Game Club. Navnet det kommer her. Der vil være et link til den i beskrivelsen, så kan I gå ind og kigge på de videoer, vi har der. Og så det er i hvert fald noget hen ad den retning, at mine videoer kommer til at være. Men jeg regner med, at jeg kommer noget anderledes noget på de her videoer på min kanal. Så håber I hvert fald nyder dem. Så er det jo snart ved at blive december.
snart jul, og i den anledning har jeg faktisk lyst til, fordi at jeg kunne godt tænke mig at lave nogle små vlogsvideoer også en gang imellem. Altså, det er jo også en ting at fordrive tiden med, ligesom kortvideoer. Det er også en måde, så jeg også lige kan slappe af og lave noget mindre arbejde, men jeg stadig kan komme ud til jer og snakke med jer og lave videoer for jer og så videre, og forhåbentlig kommunikere. Så jeg filmer decideret en decemberdag, jeg nu lige kommer til, filmer hvordan det går og så videre, hvad jeg laver på min december og så videre. Og så kommer der selvfølgelig dagens spørgsmål, som der er i slutningen af videoen, som jeg forhåbentlig regner med, jeg håber på, at alle kan svare på og så videre, fordi det er faktisk noget, der er til jer. Så jo flere svar, jo bedre. Så ja, det vil jeg meget gerne glæde mig til. Så kommer der noget, som jeg gerne vil lave, der hedder en sådan en Ask Me, sådan noget spørg Simon, hvad det nu er, hvor I kan stille spørgsmål til mig. Og det kan være useriøse. Jeg har noget forstoppelse. Vil du komme og rive lorten ud? Ja da! Det kan være, også være seriøse spørgsmål. Hvad vil du helst gøre? Stoppe med at lave videoer, eller skære din egen arm af? I må også gerne selv improvisere, hvis I har noget, som I godt kunne tænke jer, ej, det kunne faktisk være sjovt at spørge ham om, eller noget. Så spørg I bare. Det er sådan cirka det hele handler om. I kan spørge om hvad som helst, useriøse, seriøse, eller hvad I lige kunne finde på op i hovedet, jo. Så ja, men tak fordi I så min video. Håber I har nyt, I er blevet velinformeret, og vi ses til næste video. Hej hej. Ha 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 ha